Renterne er meget lave i Danmark. Faktisk er det de laveste nogensinde. Det har nogle fordele. For eksempel har det aldrig været billigere at låne penge. Men det giver også nogle udfordringer. For at forstå det, må vi kigge ud over Danmarks grænser til resten af EU. I Europa er der brug for en højere vækst og inflation. En af måderne at få det på, er ved at sænke renten, så det bliver billigere at låne til at investere og forbruge. Den danske krone er bundet op på euroen. Det kalder vi fastkurspolitikken, og den betyder, at vi må følge de negative renter i EU. I Danmark er Nationalbanken bank for bankerne. De penge, som kunderne sætter ind på deres konti i Sydbank, låner vi ud til andre kunder. Men i lang tid er der blevet sat flere penge ind, end vi låner ud. Det giver et indlånsoverskud, som Sydbank placerer i Nationalbanken. Her har bankerne betalt negativ rente de sidste 5 år, men bankerne har indtil nu beskyttet kunderne. Det kan de ikke blive ved med. Derfor må bankerne nu lade kunderne betale negativ rente på deres opsparing. Ikke for at tjene penge, men for at dække bankens udgifter. I Sydbank har vi lavet en løsning, der er fleksibel og skåner mange af vores kunder. Det, mener vi, er en ordentlig løsning.